Nu vil jeg jo godt lige se, om nogle af de her ting, jeg har gået og trænet med Anton, om de virker. Det får vi jo se. Hele øvelsen går ud på, at det er, at han skal egentlig blive dækkende her, stille og roligt. Jeg går en tur med ham lidt rundt i haven, lige så stille og roligt. De her to figuranter, som der ligger herhenne, de bliver bare liggende. På et tidspunkt, så går jeg hen, stiller mig en meter foran dem, beder ham om at lægge sig og blive der. Så går jeg væk fra ham, og så kunne jeg godt tænke mig, at det er, at han egentlig enten af sig selv kom hen til mig, fordi han hellere vil være hen hos mig, eller jeg måske skal kalde på ham. Lad os se, hvordan det kommer til at virke. Anton, kom dreng. Kom. Kom. Kom plads. Så det vil sige, at jeg går lige lidt rundt. Sådan her. Går væk fra ham. Giver ham en godbid, selvfølgelig, for at komme hen, som vi plejer. Jeg går direkte hen til de her to hunde. Lige så stille og roligt. Jeg stopper her. En meter. Meter 20-30 stykker. Jeg siger, Anton, dæk. Det er det, han skal blive. Der. Og så bliver jeg lige lidt hos ham. Jeg går ikke bare væk nu. Nu bliver jeg bare lige lidt hos ham. Og så er det det. Det vil sige, nu går jeg bag ved ham. Lige om lidt, så går jeg bag ved ham. Jeg har jo selvfølgelig snoren, så jeg kan holde. Så han stadig ikke får succes med, hvis han nu løber frem til dem. Han gør dem ikke noget. Han bider dem ikke og alt det der. Men han skal stadig ikke have succes med at løbe frem til dem. Han skal egentlig komme hen til mig. Så det, jeg gør nu, det er, at nu går jeg den her vej. Og hvis I bare kigger på ham, så vælger han nu at ligge med ryggen til de andre. Og ja, jeg har egentlig bare, jeg er gået langt væk. Jeg er gået 4, 5, 6 meter væk fra ham. Og jeg har egentlig bare, hvis I kan følge her, så kan I se, at han ligger derhenne. Og han egentlig bare er der. Og det vil sige, det er jo den gode dæk. Og det er jo fint, når jeg kommer lidt frem, så kan I se, at jeg begynder at lover med halen. Jeg kigger ham ikke i øjnene, når jeg går hen til ham. Jeg går, fordi så inviterer jeg ham jo til at rejse sig og til at komme på et indkald. Og det er ikke det, jeg vil lige nu. Det vil jeg bruge til, at når jeg sætter mig ned i knæ, det gør jeg nu. Det kan I ikke se, men det gør jeg nu. Og der lover han med halen. Jeg kigger på ham. Jeg tager hånden frem og inviterer og siger, Anton, kom dreng. Ja, så kom da. Ja, så kom da, dreng. Kom. Kan se, det virker ikke rigtigt. Og derfor her, der kan jeg ligesom tage snoren her. Hvis I kigger på snoren, så tager jeg snoren her. Sådan der. Kom, dreng. Det var ikke, fordi jeg hæv i ham. Det var bare, fordi han kunne mærke snoren og sige, nå, okay, det er det. Og så kom han. Det er fint. Men så er det der, vi er. Jeg gør det lige igen. Kom, dreng. Kom, Anton. Gå hen igen. En gang til. Stiller mig her. Venter. Peger ned på jorden. Den her gang valgte jeg ikke at have verbalt på. Altså, jeg havde ikke dækken på. Jeg viste ham det bare med hånden. Det er jo der, hvor vi kan bruge tegnsprogene, og det er, at hundene de kigger efter vores hænder, i stedet for, at vi altid skal bruge de verbale ting. Ikke? Han har den der. Jeg laver øvelsen nøjagtigt den samme igen. Jeg går væk. Han leder efter den godbid der. Den er der, men der, han har spist den. Der er ikke flere. Der kigger han. Jeg sætter mig ned på knæ. Der satte jeg mig bare ned på knæ, og så kom han af sig selv. Sådan der, dreng. Så vil jeg gerne have, at han sætter sig ned. Så lige hænderne op i luften. Laver en target. Sådan der. Godt, dreng. Det er altså sådan, at man også kan øve dækken med ro på med andre hunde. Og hunden følger efter os og de her ting. Og det var altså noget af det, man godt ville have, mor og far. Så det er det, vi træner lige så stille og roligt. Så det virkede altså. Men selvom at det kan være svært at sige, åh, det virker ikke. Jamen, prøv at høre, det er bare at blive ved. Bliv ved. Der klikkede jeg, fordi han gik væk. Kom. Og så hørte han jo godt, eller så ved han jo godt, at nå, klik det lige, og hey, jeg skal lige kigge på onkel Henrik i det her tilfælde, eller mor og far fremadrettet, ikke? Så det er dejligt. Nu træner jeg lidt videre med ham, og det vil sige, jeg går bare lidt rundt, laver lidt hyggeleg, uden at køre ham for højt op, fordi det kan han ikke tåle. Fordi så bliver han for pjattet, så han skal skrues lige så stille og roligt op, ligesom vi gør på volumeknappen, lige så stille og roligt. Kom, dreng. Det er det, vi gør. For ikke at køre fra level 1 til level 3, 5 og 8, ikke? Bliver han liggende. Kom, dreng, kom. Ja, det var godt, skat. Kom. Ja, det var godt, skat. Ah, det var godt. Kom. Så god træning til jer andre derude. Det her synes jeg er jo mærkeligt. Men det er den her leg, jeg hellere vil have. Sådan, hvor det er, han så pludselig kommer på et indkald. Boom. Tak, skat. Så god træning.